Jeg var ualmindelig glad for Star Wars, da jeg var lille. Altså som min trøje og showets titel nok mere end antyder, så var jeg i det hele taget ret glad for science fiction film og serie. Og jeg har gået i gang med at gense mange af de sci-fi film og serier, jeg så i 70'erne og 80'erne. Og det er fantastisk at gense dem. Fordi mange af dem foregår omkring år 2000. Det var fremtid dengang, det er fortid nu. Så nu kan man sidde og se dem og så tænke, fuck, hvor tog de fejl. Jeg har lige genset Månebase Alpha. Der er et par stykker, der kunne huske den, kan jeg. Det er sådan en fantastisk 70'er science fiction serie, der foregår på en base på månen, der hedder Alpha, surprise. Men der har de sådan nogle communicators, de er sådan nogle små håndholdte kommunikationsenheder, hvor de kan tale med hinanden, og så er der en lille skærm, så kan man se den, man taler med. De her skærme har de også lige inden for dørene, så hvis der er nogen, der ringer på døren, så kan man se, hvem er det, der står derude. Skal jeg lukke ham eller hende ind? Og de her skærme har de til, når de taler med folk nede på jorden og andre rumstationer og rumskib. Skærme overalt på rumstationen, og alle de her skærme er sort-hvid. Men serien er i farver! Hvilket altså vil sige, farveskærme fandtes, da de lavede serien, men der har åbenbart siddet en eller anden setdesigner i slutningen af 70'erne og tænkt, det der med farveskærme, det er en del. Det er et forbigående fænomen. Baseret på resten af seriens look, kan man konkludere, at hun har ment, at kæmpe bakkenbarter, pang-orange, okkergul, brede elastikbælter, hvide heldragter og svaj i bukserne, det var kommet for at blive. Men farveskærme, det holder ikke længe. Nej. Folk bliver trætte af det, det er... Noget af det mest fantastiske ved den serie, og i øvrigt en hel masse andre 70'er og 80'er science fiction film og serie, det var, at de møder en masse rumvæsener over alt i galaksen, lige meget hvor de kommer frem. Rumvæsener over det hele, som pussy nok alle sammen taler engelsk. Jamen, og så er aldrig nogen, der kommenterer det. Man skulle tro, der var bare et enkelt besætningsmedlem, der lige hævde fat i kaptajnen, ikke? Sådan sagde, pst, kom her. Er det bare mig? Eller er det lidt skummelt, de taler lige nøjagtigt vores sprog? Jamen altså, jeg spørger bare, det de taler et jordisk sprog er sært nok i sig selv, men det kunne være hvad som helst. De kunne have talt flamsk for helvede. Er det bare mig? Okay, ja, jamen bevares, det er ikke mig, der er kaptajn. Jeg skal ikke fortælle dig, hvordan du gør dit arbejde. Så går jeg bare herover, passer mit, står og kigger på min skærm. Hvorfor fanden er den sort-hvid? Jeg har farve-tv derhjemme. Jordisk station der. Og det er jo heldigt, at de her rumvæsener taler engelsk, for de møder også altid bare amerikanere, der jo aldrig taler fremmedsprog. Jeg mangler virkelig at se den scene, hvor en flok amerikanske astronauter møder nogle rumvæsener, der taler alle andre sprog, ikke? Hey Bob, come here, take a look at this little green fella. I wonder what he wants. Willkommen mit Frieden, sprechen Sie Deutsch? Listen Bob, he's making funny noises. Parlez-vous français? What do you want? Habla español, nihongo hanashimasu. Tell me what you want. Prata ni svenska. We can't communicate with these fuckers, Bob. Let's just shoot them. Just like Korea, eh, Bob? And Vietnam, and Iran, and Iraq, and Afghanistan, and Iraq again, and Afghanistan again, this time on the other side. We keep this up, we can talk to everybody. Men det er også de engelsksprogede rumvæsener, det er jo også den direkte grund til, at franskmænd bare ikke må blive astronauter. For de ville jo stå og udmærket forstå, hvad rumvæsenerne sagde, men bare nægte, ikke? We come in peace, take me to your leader. En français, s'il vous plaît. Et dormir du nier, du une baguette, une baguette. Det sjove var, at dengang de her fremtidsfilm og serier, de foregik jo ofte enten i et eller andet sortsveden, udbrændt, postapokalyptisk, ultravoldeligt samfund, ikke? Eller et eller andet utopi, hvor folk de lallede rundt i hvide jumpsuits og tog piller for at være glade, ikke? Og det sjove er, at begge dele findes i dag. Det hedder henholdsvis Voldsmose og Sensation Festival, men det findes. Og der ramte de rigtigt. Men sådan en gennemgående tema i gamle science fiction film og serier, det har jo altid været angsten for overvågningssamfundet. Lige siden Orwell i 1948 skrev 1984, der har folk været bange for at blive overvåget. Bare se, hvis jeg bliver ved med det her længe nok, så begynder du at synes, at det er ubehageligt. Og resten af salen begynder at synes, at det er et meget mærkeligt show. Ja, han fortalte jokes i cirka 10 minutter, så stod han og stirrede på en eller anden runde i 2 timer. Jeg ved ikke, om det skal... forestiller, hvad man gør. Men det er sjovt, det der med overvågningssamfundet, ikke? Det er sådan, kamera alle vejen, Big Brother og så videre, ikke? Og logisk set kan man jo argumentere for, at de eneste, der kan have noget imod et overvågningssamfund, det er nogen, der har noget at skjule. Men det er jo bare langt fra tilfældet.
Den mest indædte modstander af overvågningssamfundet, jeg nogensinde har mødt, det er min mor. Og tro mig, hun har ikke noget at skjule. Hun har ikke engang noget at vise frem. I skal prøve at diskutere det med hende en dag, fordi det er det sjoveste i verden. I må få hendes telefonnummer og ringe og diskutere det med hende. Det er simpelthen så sjovt, fordi jeg tror faktisk, der står noget på lokummet i forvejen. Hun prøver at ringe og tænke, hun bliver sådan helt sammenbidt. Ej, jeg skal fandme ikke have nogen, der kan sidde der og holde øje med alt, hvad jeg laver. Og jeg har prøvet at forklare hende, at det ville de ikke gide. Prøv at, hun er min mor, jeg gider ikke engang besøge hende. Alene det praktiske i det, hvis vi skulle overvåges 24 timer i døgnet, og vi forudsætter dem, der sad og holdt øje med skærmene, de arbejdede i 8 timers skift, så skulle vi jo afsætte 75% af verdens befolkning til at holde øje med de resterende 25%. Og så tvivlede jeg på, at min mor ville være blandt dem. Altså, hvad fanden skulle drive nogle CIA-agenter til at træffe den beslutning, møde ind på arbejde om morgenen? Sådan, godmorgen, Danny. Hvad skal vi holde øje med i dag, synes du? Vi kan holde øje med den der lille Al-Qaida-fæstning i udkanten af Kabul. Eller vi kan kigge ind for i The Playboy Mansion. Eller, hør lige her. Vi kunne bruge dagen, ikke? På at sidde og holde øje med en enlig 65-årig efterlønsmodtager fra Nørrebro, der sover til klokken 3 og resten af dagen tusser rundt i havskot og drikker hyben til. Jeg tror, vi har en vinder. What the fuck? Angsten for overvågningssamfundet er jo også paradoksal, når man tænker på, hvordan folk de opfører sig i dag. Folk blogger og twitter og feeder og uploader og statusopdateringer og Facebook og mig i røven. Folk er i dag mere bange for ikke at blive overvåget. Jeg skal lige have en lille webcam, så folk de kan se mig sidde her og surfe porno. Det er jo fuldstændig sygt. Folk de uploader alt, hvad de laver på Facebook. Sjovt nok, især min mor. Hun har i løbet af en dag flere statusopdateringer end handlinger. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade. Hun uploader mere, end hun laver. Det er virkelig sådan noget. Lone overvejer at lave sig en kop te. Lone har besluttet sig. Det blev et ja, Tihi. Lone laver te. Fnis teknisk set er det ikke te nu, men bare vand, der bliver varmere og varmere. Nu koger det. Prøv at lægge mærke til, hvordan folk opfører sig lige snart. Der er et kamera holdt nede i gågaden for at lave et eller andet nyhedsindslag. Der er altid en eller anden tosse i baggrunden, der sådan lige skal. Hvornår blev det sendt? Det er direkte. Hår på fisen! FCK! Altid en masse også. Vi laver et reality show, der ligefrem hedder Big Brother, og folk står i kø for at være med, ikke? Fuldstændig paradoksalt. Noget andet, der også er sjovt, ikke? Det er mange af de her gamle sci-fi-film og serier. Der var et andet gennemgående tema. Det var den her angst for, at teknologien skulle blive ond og overtage magten. Der var meget ofte sådan en ond talende computer, der lukkede døre og spærrede folk ind og oversvømmede lokaler og sådan noget. Næsten altid med en kvindestemme. Beklager, piger, det er ikke noget, jeg digter. Det var bare sådan, det var. Det var gerne sådan en computer, der hed Vicky, og sagde ting som self-destruction sequence initiated. Countdown will commence in 30 seconds. Og de film er jo den direkte årsag til, at jeg den dag i dag aldrig stoler helt på mit GPS-anlæg. Hver gang jeg hører den der sådan syntetiske, men lidt kælende kvindestemme, så tænker jeg, måske prøver hun at dræbe mig. Og mit GPS-anlæg har prøvet at dræbe mig. Seriøst, på den nye motorvejstrækning mellem Aarhus og Silkeborg, der kørte jeg afsted en dag 135-40 stykker. Lige pludselig siger GPS'en, vend om. Må jeg vente? Men med tanke på den teknofobi, der var så fremherskende dengang, så er det jo sjovt at tænke på i dag, altså hvordan folk de glædeligt overlader størstedelen af deres beslutninger og planlægning til teknologien. Prøv det engang. Du kan jo ikke lave en aftale med folk, uden at de lige skal konsultere deres iPad, deres iCal, deres iPhone, deres PDA, deres et eller andet elektronisk lort. Og det er jo også derfor, jeg ikke forstår, at computerhackere, de gider lave computervirer, der bare får computeren til at crashe. Så ved du, at der er blevet fucket med dig. Lav dog en computervirus, der bare laver en lille smule op på folks aftaler. Ikke store ændringer, bare sådan noget 30.10. Kims Halloweenfest, husk udklædning. Så tag den der husk udklædning note og flyt til 28.10. Onkel Svends begravelse. Det er lige meget, hvor trist det starter. Det bliver en sjov begravelse, når Batman kommer. Sammen med E.T. og Marie Høn.
Vi er kommet for at vise vores respekt. Det kan jeg se. Sid ned, Bruce. Det er jo i det hele taget en ting, vi slet ikke... Altså, de har overhovedet ikke haft fantasi til at forestille sig dengang i 70'erne og 80'erne. Det er jo vores telefoner. Det var gerne sådan noget med flyvende biler og teleportationsmaskiner og sådan noget. Men skulle de ringe til nogen? Hello, operator! Jeg tror i det hele taget, hvis mit 1984 jeg fik en rundvisning i min 2011-verden, så ville mit hoved ville jo eksplodere. En af mine favoritserier dengang, det var Dr. Who, hvor hovedpersonen brugte en telefonboks som tidsmaskine. Og det er jo sjovt, for i dag skal man bruge en tidsmaskine for at finde telefonen på. Jeg tror, hvis jeg dengang havde fået lov til at se, hvordan tingene var nu, så ville jeg bare... Bitte små telefoner med knivskarpe TFT-displays og flere dages batteritid, ikke? Og sådan nogle flade fjernsyn, der fylder så meget, og... PlayStation med den sygeste grafik og trådløse controller. Man ville jo bare stå... Nej, er du... Nej, wow! Ej, hvor er det vildt! Og alle har råd til det her! Ej, hvor er det psyko! Hvad så med sådan noget... Altså, andre grene af videnskaben, lægevidenskab og sådan noget... Der, altså, sådan noget som kræft og HIV, det må være noget, I bare kurerer sådan her, ikke? Der er ikke sket så meget lige der. Seriøst, hvad fanden har lægevidenskaben så lavet i al den tid? Altså, kan du se ham den gamle mand derovre med hofteskredder, ikke? Grøn stær på det ene øje, grå stær på det andet, forlorene tænder, forstørret prostata med gangstativet der. Ja, han kan tage sådan en lille blå pille, ikke? For det var åbenbart vigtigere, var der nogen, der mente. Men er der et punkt, hvor jeg er virkelig, virkelig ked af, at de tog fejl i de gamle fremtidsfilm, så er det de fede fængsler, vi altid skulle forestille at have cirka nu. Det var altid sådan noget med laserhegn og øde øer og gladiatorkampe. Sådan noget, hvor man satte fangerne til at slås mod hinanden og brugte det som tv, som underholdning. Hvorfor skal vi snydes for det? Men det er jo især irriterende, fordi allerede de gamle romere havde fattet det. De lod kristne slås mod løver, ikke? Jamen, det ville jeg sgu da gå ind og se. Teknisk set kan kristne mennesker ikke tillade sig at brokse over noget som helst, der sker for dem. Ja, det virker umiddelbart urimeligt, men det må jo være Guds vilje siden. Du skal lige huske, at anden gang, når løven kommer tilbage, du skal være en anden kendt til, ikke? Nå ja, den mangler jeg, det kan jeg godt sige. Problemet med at bruge livstidsfanger som underholdning, det er jo, at unge danske mennesker, de er jo så medieliderlige, at de med glæde vil begå en forbrydelse for at få lov at være med. Jamen, den gennemsnitlige teenager i Danmark vil jo med glæde røve en bank eller æde en baby for at få lov at være med i et eller andet reality show, hvor de blev flået til atomer af en klonet dinosaurus, imens Thomas Blachman svinede deres præstation. Bare der er tv på. Han er min helt Blachman, det kan jeg lige så godt sige. Jeg elsker ham, jeg elsker hans ærlighed. Jeg synes, Thomas Blachman burde være med i alle reality-programmer. Kan I ikke forestille jer Thomas Blachman i de unge møder? Det vil jeg blive penge for at se. Bare sådan lige send ham ind i slutningen af hver sekvens for lige at evaluere. Bare se om kom ind der. Du må beslutte dig for, hvad du vil. Altså, du kan ikke det hele på en gang. Vil du være tyk? Vil du være grim, dum, usympatisk, ubegavet eller mor til det her barn? Det råder for mig. Hvorfor beskytter du ikke dit barn? Giv det væk for helvede, før du sætter dig på det.